Velkommen til I Marken med Vækst uge 22. Vi starter i Veden, som igen må man sige har haft en god uge. Nogle vil måske synes, at det er mærkeligt, at der er de her lysspætninger op mod solen. Det er jo selvfølgelig, fordi den går så hurtigt, at den knap kan følge med. Det, der desværre også ses nogle marker nu, det er et hæftigt angreb af guldrust i ubeskyttede marker, modtagelige sorter. Meget kraftig angreb. Så sørg for at kigge efter i de marker, der måske ikke er beskyttet endnu. Nye steder hver gang. Ikke ind i det samme hjørne hver gang. Kig området igennem. Det starter i lommer, som her for eksempel. Ellers så er det den tid, hvor vi skal til at kigge efter, hvad græsukrudt vi har. Gå rundt og kig alle vegne. Hjørner, lavninger, langs hegn. Og få overblik over, hvilke græsukrudt der er udfordring i de enkelte marker. Det vender vi tilbage til i næste uge. Der er det nemmere at se. I vårbyggen har de kolde nætter i den forgangne uge gjort, at det ikke er gået helt så stærkt, som vi ellers har set. Til gengæld er der opstået noget, som jeg ved ikke, om jeg kan fange det her på filmen, men lysgående striber og områder, hvor væksten er lidt anderledes. Jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener. Det er ikke nogen håndværksfejl. Det er ikke nogen næringsstof, decideret, I kan gøre noget ved. Det er simpelthen et udtryk for, at der er kamp om vandet. Og det er jo ikke, fordi det er tørke endnu, ret mange steder i hvert fald. Men vi har ikke fået den bundbløder, der kunne gøre, at det hele bare blev ensartet grønt. Der er lidt kamp om at få vandet op. Og den smule forskel, der kan være i jordstrukturen, det gør lige nu, at det kommer til at gro forskelligt. Her i blandet, i plantetbyggen, er der desværre det, som vi taler om her på kanalen tidligere. Plantet er meget modtageligt for byg bladplet, og den her mark er ubehandlet. Smadret ærgerligt. Det kommer til at koste penge, det her. Men det, I skal kigge efter nu, er tysler. Det er ved at være sidste chance for at gøre noget mod dem. Især de, der har afgrødet af sædskifte, hvor det næsten er umuligt eller meget, meget dyrt. Se at komme ud og kigge efter dem. Det er lige nu. Sukkerroerne vil virkelig komme til at gro hurtigt nu med den lovede varme pinse, vi skal have. Og her har vi så det fænomen, jeg talte om i vårbyggen. Det, der sker, når man overser sine tysler i kornet, så får man et problem et andet sted. Og her er det faktisk ubekæmpeligt. De her tisler kan man ikke med den gældende danske lovgivning bekæmpe i sukkerroerne. Radrensning er muligt, men det står også inde i rækken selvfølgelig. Og helt ærligt, så er MCPA i vorbygkorn jo også en form for nødløsning og meget dyrt. Det, der rigtigt for alvor gælder mod tisler, den bedste langtidseffekt, er glyfosat i stuben efter høst.